der. Han er død. Og så tager de ud af toget. Der er kun krab. Krabs? Hvad er det? Det ved jeg ikke. Du skal lige blive bag rækværket, tak. Gør jeg. Bare kom med frem. Shit. Nej, jeg ved det ikke. Turen ned, så har du cirka der. Ja. Drejer du rundt, så Okay. du ud af. Ja. Og når du kommer ned til land, så har du fødderne foran kroppen. Hvordan? Sådan her cirka. Og så vender lidt tilbage. Okay. Er du klar? Ja. Værsgo. Hvad skal man ikke? Jeg var svømme. Det er koldt. Okay. Så der. Så er det det. Ja, det var vildt.